Sidste gang, der talte vi om relationerne heroppe i den første række på modellen, og i dag, der skal vi tale mere om holdledelse. Det er sådan, at det er de to vigtigste ingredienser i god undervisning, det er, at der er holdledelse og at der er relationer. Altså struktur, det er jo sådan det store overordnede begreb, som vi skal snakke om i dag. Så i morgen, så skal vi have tegningerne klar. Og så får vi et afsluttet i morgen, og så tænker jeg, at vi laver karakteren i morgen også, når vi er færdige. Ikke? Det er vigtigt for at folk med ADHD at have det struktureret. Hvad skal man sige, at der er overblik over, at i dag der når vi fx det her, og i morgen gør vi det, og i overmorgen gør vi det. Og så håber vi selvfølgelig på, at vi kan holde tidsplanen. Vi er 14 mand på holdet, og det er dejligt, at alle har nået at få deres opgave færdig. Jeg synes, de arbejder fornuftigt med det. Godmorgen. Gas 4. I dag skal vi have lavet den her innovative ret med de samme ingredienser, som I lavede jeres klassiske ret i går. Og jeg har lige startet med at skrive lidt nogle punkter op på tavlen her, så vi lige har lidt nogle fokuspunkter for dagen. Det er jo en kæmpe hjælp for alle, hvis man har en tavle til rådighed, hvor man kan skrive, først skal vi det, så skal vi det, så skal vi det. Det overblik, det er en rigtig stor hjælp, og man kan slippe for mange af de sådan lidt forstyrrende spørgsmål, som kommer af et ærligt hjerte, når man ikke ved, hvor langt vi er i programmet. Så kunne jeg rigtig godt tænke mig, at I afleverer til tiden i dag. Det var en udfordring i går. Så torsken afleverer kl. 10.50. Så må I meget gerne gå i gang med dagens arbejde. Det, der er lidt muskelig, skal orientere sig om, hvor er tingene henne, og samtidig skal forholde sig til den opskrift, jeg skal lave. Så det er virkelig sådan, kaos! Men jeg er selvfølgelig ikke vant til, hvor man står og deler det med alle mulige andre. Sådan. Nu prøver vi lige at se, om det ikke fungerer. Hvis vi tager et begreb som stilasering, så er det egentlig overbegreb for mange af de ting, der står her. At lave små stilaser uden om det, man skal lære, som man kan støtte sig op af på vej til at lære det, man skal. Så stilasering, det er en god ting at have med, når man skal tænke, hvordan man kan støtte de unge mennesker. De skal jo lige så stille og roligt overtage de strategier, som I giver dem. Arne har lavet en skabelon til en rapport til alle på holdet. Den kan hjælpe både nu, hvor en mindre rapport skal afleveres, og næste gang, når det gælder svendeprøven. Tegningerne. Husk det her med oplændeafstanden. Spændafstanden og få dem med ind. Jeg har lavet de her skabeloner til dem, for ligesom at gøre det nemmere for dem egentlig at lave det, der er det vigtige. Det er jo indholdet i rapporten og i fremlæggelsen. Det er jo det, de egentlig skal bedømmes på. Må jeg prøve at se din arbejdsplan bagefter? Det må du meget gerne. Føler du, det hjælper dig sådan? Ja, det synes jeg. Ja. Det synes jeg virkelig. Altså, for mig der hjælper det i hvert fald sådan, så jeg ligesom får lidt bedre overblik. Så der sørger jeg for i hvert fald at skrive, for eksempel her torsken og det der kryddersmør, kalder jeg det bare. Og selvfølgelig skriver alle de der ting, jeg ved, jeg sådan cirka skal bruge. Det er fedt. Ja, ja. Altså ja. Det skaber der bedre overblik. Det gør det. Ja. Mange unge med ADHD, de lever lige nu. Og så lever de nu, og nu, og nu. De har ikke ret mange barduner ud, hverken til det, der skal ske i morgen, eller i næste time, eller om lidt, eller til det, der skete i går og i forgårs. Det vil sige, det med at ligesom stå godt fast, også i tiden, det er der mange, der ikke kan, og det er rigtig svært. Så når man kun har den der lille bitte platform at stå på, så bliver man jo også nemmere stresset, for hvad sker der om lidt? Tænker du, at tidspunktet også kunne hjælpe dig? Så kunne man jo faktisk gøre det, man regnede bagfra. Du ved, du skal aflevere torsken kl. 10.50. Ja. At så kunne det være, at klokken 10, der skal du anrette. Fordi så har du også en idé om, hvornår kan jeg lægge en pause ind. Det er flot, det du laver her. Det er enormt struktureret. Det havde jeg jo selv tænkt over. At kunne sætte tid på, hvor lang tid de forskellige ting tager. Og måske også sætte sig selv og sige, jamen den her halve time, der skal jeg for eksempel sige, jamen, der skal de her kartofler være helt klar. Ikke? Altså. Det at initiere noget, altså komme starte på noget, det er svært. Og der kan det hjælpe at have nogle små trappetrin op til opgaven. At der er noget, man får lidt hjælp til at lige så stille komme i gang med noget, og så efterhånden, så
giver det sig selv, hvad det er, man skal. Men det at komme i gang, kan være svært. Tag noget foto af det, I går og laver. Ja, jeg har lidt, så vi kan have en armering og sådan noget. Ja. Hvis jeg ikke har et overblik over, hvor jeg skal hoppe i gang, så jo, så er det meget svært for mig. Men hvis jeg møder ind og ved, at jeg starter herover og så er det ellers bare der, videre derfra, så kører det egentlig meget hurtigt. Fordi så har jeg ligesom struktureret over, at jeg starter her, og så kan jeg selv gå videre fra punkt til punkt. I forhold til den her impuls, der gør, at man nogle gange kommer til at sige noget, man ikke skulle have sagt, man kommer til at gøre noget, man ikke skulle have gjort, eller man kommer til at fortryde simpelthen. Og der er der bare sådan et lille bitte værktøj, som hedder stop, tænk videre. Og stop, det er jo, når man får en idé eller en impuls. Stop. Og så er det, når man har sagt stop til sig selv, at man lige når at tænke god idé, dårlig idé. Og så videre. Man tænker, jamen det er da klart, det er jo det, vi alle sammen gør. Men det er ikke klart. Det er slet ikke klart. For den der impulsivitet, den har de levet med altid. Det der med impulser, det er også noget, jeg har en lang fortid med. Impulserne tager meget over, fordi at jeg vil bare gerne have tingene bliver færdige. At jeg ligesom kommer videre, i stedet for at jeg sidder fast. For hvis du sidder fast som en med ADHD og tankemylder, så sidder du bare og vender 15 milliarder tusind ting i hovedet, og det er heller ikke godt. Og det er også en ting, der godt kan forstyrre lidt, fordi til tider kan det jo godt betyde, at man så laver fejl, fordi at man måske har lidt for meget fart på, og det bare skal laves, ikke? Det er en eller anden måde, vi lige kan få scoret den plade der på. Fordi den har vi glemt at halvere. Ja. Det er tit, at jeg måske lige får at vide, at den er ikke helt god, den skal du nok lige lave om. Men altså, så laver jeg selvfølgelig bare om, og så er alting jo godt igen, og så har jeg lært noget nyt. Yes. Vi ved, at det er rigtig svært for unge med ADHD at lave rutiner. Det er rigtig svært at få det til at fungere, at man arbejder på samme måde hver dag. Gør de samme ting i den rigtige rækkefølge. Men vi ved også, at det aflaster hjernen rigtig godt at få rutiner, at have rutiner. Så det kan man også tænke ind i sin undervisning, at man på makroniveau, eller hvad man skal kalde på rammen om undervisning, der kører det nogenlunde på samme måde. Den rutine, man kan læne sig op af som studerende, eller som ung ind i jeres undervisning. Den er rigtig, rigtig rar. Sådan der. Prøver vi. Så kører vi faktisk altid på den samme måde, når vi er i køkkenet. Det her med, at vi starter op sammen, og så går vi ligesom i gang med at lave maden. Og så mødes vi igen, enten i plenum eller enkeltvis, og vurderer maden. Så går vi simpelthen bare i gang med oprydningen og gør ren, og så afrunder vi i slutningen af dagen. Nu må man gerne smage. Du nåede det lige præcis. Jeg nåede det. Det er første gang, du har set. Det er det her udtryk, du havde håbet på. Ja. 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 Så du er godt tilfreds. Ja. Ja, det er faktisk fedt. Jeg tror faktisk virkelig, det hjalp bare det der med at sådan prøve at tænke baglæns, og så bare ligesom tage det på den måde. Så det var fedt. Så er der noget helt centralt også, det er at repetere. Hvad er det, vi kan? Hvad er det, vi har lært? Hvor er vi henne? Hvad er det, du kan nu? Prøv lige at se, da du kom, kunne du ikke det? Nu kan du det. Og for læringens skyld, for at det kan sætte sig fast, og for at den her lidt vage arbejdshukommelse, den kan blive hjulpet, så er det godt at repetere. For lige at repetere noget af det, vi snakker om her i morges, ja. Hvad jeg har skrevet på tavlen også, så var der både noget omkring egenkontrol, og der var noget omkring sensorik. Ja. Der skulle vi jo have de her 5 forskellige grundsmage, ja. Og vi skulle have noget forskellige tekstur. Hvor har du det henne, hvis vi nu starter med grundsmagene? Jamen altså... Ved fisken, der har jeg jo fået både lidt af det her fersk, men jeg har både noget af det syrlige, noget af det salt og en lille bitte smule af det søde, for jeg har saltet det. Jeg prøver lige at smage lidt på det, Camilla. Rigtig dejlig ret. Jeg synes, det er rigtig flot, Camilla, og det virker også som om, at du afleverer jo til tiden. Ja. Så du har formået at lave en rigtig fin struktur i din arbejdsplan. Ja, det flot. Lykkes i hvert fald. Ja. Så. Mange tak. Velbekomme. Sæt dig ned og tag en velfortjent pause. I sidste ende, så er I jo en del af vejen til at mestre det at kunne klare et liv, kan man sige. Det skal nok gå. Arne, han formår egentlig at holde godt styr på os alle sammen og forsøger at hjælpe os alle sammen lige godt, faktisk. Det er jeg virkelig glad for. Det er noget, jeg har manglet før han i min tid i hvert fald. Vi ses i morgen. Ja.
jeg er glad for alle de input, der kommer fra Lena. Jeg synes, det er noget, jeg kan bruge. Mange af tingene er noget, man skal have indarbejdet, og man selvfølgelig skal være opmærksom på. Tingene bliver ikke bare en vane med det samme, så det er nok noget, man skal repetere lidt og huske på. Men jeg er sikker på, at det egentlig for alle i klassen vil gøre undervisningen bedre, at vi husker på de her ting.